for at spørge om alt. Du ved godt, da han startede Mathias Røv, så stod han der op. Hvor er du, mand, blåer? Christian, lad nu være med at diskutere sådan en fis. Jeg gider ikke snakke om sådan noget, du. Lad os også sige, at jeg er nogen over, så skulle jeg bare lige sige efter. Det er også det, men vi kan ikke gøre ondt. Nej. Det er heller meningen, men de har en over. Har nu de jo så godt op? Ja, jo, november står med 81. Ja. Men det var ikke i forrige uge, der var jeg ikke. Ja. Ja, det kan godt ske, der var jeg ikke. Der var jo mørk, ikke? Der lå dem ikke så meget mærke. Nej, nej. Jeg var som sagt aldrig med på det her. Jamen, det var også første dag der for 14 dage siden. Det var også første gang, jeg var med i vinteren. Jo. Eller hvad hedder det? Stormfloden, som vi kender. Hvad for Volvo? Hvem på en anden side? Ja, altså, det er nok helt sikkert, at Poul Nyrup vandt jo statsminister. Ja. Det er nok ingen tvivl om. Kørte ned igennem jern, hvad det gør at vende. Og så sagde Brogloven, når hun ringede. Endelig sagde han lige, og så sagde han, at hele mig kører stille, så han der, for du så også selv. Ja. Så kørte han på kobling. Der kunne ikke køre mere. De gik mig færdigt over i det, og så lidt derinde i Kolakken, og langt, og de kom jo op.
Thank you.